Okay. Kører vi? Ja! Skide godt. Adverbier. 4 ord. Definition af adverbier. Adverbier er ord, der udtrykker nogle særlige omstændigheder ved et udsagn. Det drejer sig først og fremmest om tid, aldrig, sted, her, måde, smukt og grad, temmelig. Negationer, nægtelser, f.eks. ikke, er også adverbier. Adverbierne lægger sig i sætningen til et verbum, et adjektiv, et andet adverbium eller til hele sætningen. Adverbierne optræder i sætningen som adverbialled. Adverbialled. Sådan. Adverbiernes kendetegn. En række adverbier kaldes ægte eller fødte adverbier. Det er ord, som kun kan anvendes som adverbier, f.eks. snart, nu, ofte, og de bliver kaldt temporale adverbier. Der, her, oppe bliver kaldt lokale adverbier. Anderledes, gerne, således bliver kaldt modale adverbier. Næsten, omtrent og meget bliver kaldt gradsadverbier. På dansk kan mange adjektiver anvendes som adverbier. En del adverbier kan kompareres eller gradbøjes. Hun synger smukt, bliver kaldt et modal. Hun synger ret smukt, bliver kaldt grad. Hun synger altid, er temporalt. Hun synger udenfor, er lokalt. Og hun har en meget smuk stemme af grad. Adverbierne kan også gradbøjes. For eksempel smukt, det bliver kaldt smukt i første grad, smukkere i anden grad og smukkest i tredje grad. Gerne hedder gerne i første grad, hellere i anden grad og helst i tredje grad. Da vi ved, at adverbier beskriver andre adverbier, verbum eller adjektiver, kan vi derfor analysere en sætning. Vi har sætningen, hun skriver rimelig nydeligt, og det går ufatteligt godt. Der kan vi så se, at adverbiumet rimelig beskriver et andet adverbium, nydeligt, hvor adverbiumet nydeligt så beskriver verbiumet skriver. Det går ufatteligt godt, har vi adverbiumet ufattelig, som derfor beskriver adjektivet godt. Så har vi en enkelt sætning for at vise, at du kan bruge det samme i forskellige sprog. He always complained about the terribly bad conditions there. Og der kan vi så se, at adverbiumet always beskriver verbiumet complained, og adverbiumet terribly beskriver adjektivet bad, som beskriver substantivet conditions.